Undskyld, jeg bare står her, men jeg fik bare sådan en trang til at bare lige stoppe op og bare stå lidt. Fordi jeg var sådan ude og gå tur, og så var det bare sådan, så lige pludselig så stod jeg bare her, og så kom jeg til at stå lidt længere tid, end jeg egentlig havde tænkt mig. Og så, ja. Men det kender du vel godt, sådan noget med at blive distraheret. Nej, jeg ved ikke. Det er vel også lidt dumt at blive distraheret og bare stoppe op ting op steder, fordi at, altså, der er jo så mange ting, man skal se sådan rundt i verden, fordi det er så spændende, men så... Så når man stopper op, så går det ligesom lidt i stå, og så får man jo ikke set alle de ting, man kunne have nået at se. Så det er faktisk lidt dumt. Nej. Du må undskyld. Jeg skal nok lade være med at holde dig længere. Jeg står bare og snakker. Det må du undskyld. Jeg skal nok gå nu. Vi ses! Where you